Banen i beachhandbold består af to målfelter, sidelinjer og ind- og udskiftningszoner. Markspillere må normalt ikke opholde sig i målfeltet, men de må gerne samle bolden op, hvis den ligger i målfeltet. Spillerne må kun foretage udskiftning i deres eget udskiftningsområde. Hvis de foretager en hurtig udskiftning, kan de overraske modstanderen. Eksempelvis hvis en løber ud i forsvaret, og en løber ind i angrebet. I beachhandball sættes spillet i gang med dommerkast. Efter en scoring genoptages spillet straks med et målkast. Målvagteren kan herefter forlade banen, og nu må specialisten deltage i angrebet. Derved spiller man som oftest 4 angrebsspillere mod 3 forsvarsspillere. Hvis der sker et regelbrud i nærheden af målfeltet, fortsætter spillet med et frikast 1 meter fra målfeltlinjen. I tilfælde af en udvisning skal den udviste spiller forlade banen, og holdet fortsætter med én spiller i undertal. Den udviste spiller kan være med i spillet, eller erstattes af en anden, når den udviste hold kommer i boldbesiddelse. Anden gang den samme spiller bliver udvist, bliver spilleren diskvalificeret for resten af kampen. Hvert hold har en team-timeout i hver halvleg, herefter skal timeout-kortet sættes i center. En beachhandball-kamp består af 2 halvleg, bestående af 10 minutter. Der skal findes en vinder af begge halvleg. Hvis stillingen er uafgjort ved afslutningen af en halvleg, fortsætter spillet med et dommerkast, og halvlegen slutter først, når et af holdene scorer. Dette kaldes også et golden goal. Hvis de to hold vinder en halvleg hver, er stillingen 1-1, og kampen skal derfor afgøres i shootout. I shootout får 5 spillere fra hvert hold en chance for at score. Holdene skiftes til at kaste, og man vælger selv, hvilken side af banen man ønsker at kaste fra. Mister man bolden, mister man chancen for at score. De to målvogtere må først forlade mållinjen, når dommeren fløjter. Alle normale mål udløser 1 point, men i flere tilfælde giver et mål 2 point. For eksempel når målvogteren eller specialisten scorer, mål scoret på straffekast, scoring på vip eller pirouetter. Dommeren bruger forskellige tegn for at vise sine kendelser. Målkast, retning for frikast, passivt spil, scoring, 2-point scoring, diskvalificering, straffe, udvisning, timeout. Det er op til dommerne at beslutte, hvad der er sportsligt mest korrekt, og turde tage et ansvar for at opretholde fairplay. Spillerne er også ansvarlige for, at modspillerne ikke kommer til skade, og opretholde den særlige fairplay-ånd, der er i beachhandball.